Hej drenge og piger. I dag skal jeg vise jer noget helt specielt. I dag skal vi nemlig lave miniflyts. Vi vil lige se hvordan vi laver dem her. Vi går lige ud i køkkenet. Så er vi så herude i køkkenet her. Så skal vi lige i fryseren her. Rigtig dejlig fryser. Rigtig dejlig. Miniflyts, I ved. Dejlige miniflyts. 15 miniflyts. Jeg tror, de er fra Netto. Det er fucking nice, man. Så vi lige kameraet ned her. Så vi kan det. Fandme flot. Altså. Kig det lige. Nå. Det var så et miniflyt der. Så bliver de andre ind i eller ind i fryseren igen. Så der. Må vi lige se. Åbner vi den smarte ovn her. Sætter vi det ind. Lukker lågen. Og kigger op. Sætter den op på 200 grader og varm luft. Så skal du ellers bare vente. Hej drenge, så er vi tilbage her. Prøv lige kigge den, mand. Så slukker vi ovnen her. Husk at slukke din ovn, når du skal stille på det der. Det lugter rigtig godt. Så vi nu her. Hold kæft, der er varmt, mand. Så skal vi kilde det godt for min iPhone. For helvede! Så prøv lige se her, drenge. Det skal vi sgu lige have et picture af. Det var alt for i dag, drenge. Håber I kunne lide det. Og næste gang vi vil lave flere sjove ting her på Nissen Gaming. Vi ses, drenge. Ha' det godt.